kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen. Det er Vivians kiste, der står her. Og hvis vi nogle dage indtil nu har svært ved at forstå, at hun er død, så bliver det så konkret og synligt lige nu. Men ligesom Vivian insisterede på at leve fra hjerteslag til hjerteslag, sådan vil hun også have, at alle os, der er her, skal huske på livet og glæden og kærligheden og håbet. Det vil vi gøre vores til i dag. I fællesskab og med musik, sange og ord, som fletter sig ind i hendes liv. I har et hæfte med teksterne, så I kan følge med i ordene. Men vi lader Niels Højlund synge dem for os, dels fordi, at det er han god til, og også lidt fordi, at vi skal passe på hinanden. Lad os bede. Gud, stillet over for døden bliver vi så små og afmægtige, og derfor vender vi os mod dig, i håbet om, at det er sandt, hvad de siger, at du er til og er som en kærlig far, rummelig nok i din kærlighed til at tage vare også på os. Vi forstår ikke, at døden skal have så stor magt. Vi begriber ikke, at vi ikke mere skal se Vivian, men må leve med savnet af hende. Gud, giver os troen på, at det er sandt, at du er stærkere end døden. At de døde lever i din virkelighed. Giv os en gang at mødes igen i dit lys, hvor alle gåder bliver løst, og al smerte forsvinder, fejet bort af din uendelige kærlighed. Amen. Og jeg beder jer rejse jer og lytte til påskemorgens glædelige budskab til kvindernes vandring til gravhaven. Meget tidligt om morgenen den første dag i ugen kom kvinderne til graven med de vellugtende salver, som de havde tilberedt. De fandt stenen væltet bort fra graven, og de gik derind, men fandt ikke Herren Jesu legeme. Mens de stod og ikke vidste, hvad de skulle tro, var der med et foran dem to mænd i lysende klæder. Kvinderne blev forfærdede og bøjede sig med ansigtet mod jorden, men mændene sagde til dem: Hvorfor leder I efter den levende blandt de døde? Han er ikke her. Han er opstået. Og vi har fået lov at tro, at som han opstod, skal vi opstå. Værsgo at sidde ned. Og vi vil nu lytte til alt, hvad hun ville, var at danse.
Jeg har nu fået lov til at læse den tale, som Per Arndt har skrevet til Vivian. Alt hvad hun ville, var at danse. For mig har denne sang altid handlet om Vivian. Jeg tænker, det at danse er et billede på, hvordan man kan udtrykke sin glæde over livet og alt det, der er godt. Det at danse er også en måde at håndtere alt det svære i livet ved at møde selve livet med kærlighed og taknemmelighed. Sådan var Vivian. Hun lod sig aldrig fylde af bitterhed. Når følelsen af uretfærdighed meldte sig, for det gjorde den også, så endte hun alligevel med at tale om, hvor taknemmelig hun var for livet. At livet er en gave, som vi alle sammen også skal aflevere tilbage igen. Ingen har ret til et bestemt antal år. Jeg er ovenud lykkelig for de 12 år, vi fik lov at leve at have sammen. Jeg er lykkelig for, at du lod mig komme helt tæt på dig, og du elskede mig. Jeg er lykkelig for det liv, du har givet både vores og mine børn. Jeg er lykkelig for alt det, du har givet os med på vores videre rejse i livet. Kære Vivian, du dansede med mig. Du dansede med børnene. Du dansede med familie og venner. Du dansede med sproget. Du dansede med feer, trolde og vølver. Du dansede med stemmen og sangen. Du dansede ikke med døden. Men da du så døden stå lige foran dig, så dansede du alligevel, for du dansede med Gud. Tak for dansen, Vivian. Nu vågner den klare morgen. Den næste sang, vi skal lytte til, er Fald min engel, som Per Arndt har skrevet eller sunget til deres bryllup, som lidt deres sang, og Vivian kunne rigtig godt lide også, når han spillede de toner for hende, især i den sidste tid, vi lytter til. Kom, Jesus, du er sin kys, du er min. Syng i skæg.
Jan. Hvem vil ikke huske hende for hendes bas og fantastiske humor? En ofte, måske lidt pinlig sjov humor. Men også de dybe og eksistentielle samtaler. Det er i hvert fald det, jeg og min familie, igennem tiden til vores mange hyggelige familiesammenkomster, søskende aftener, vil huske og savne og mindes Vivian meget for. Vivian evnede en stor kreativitet, der i kombination med hendes omsorg og sans for detaljer altid fik skabt noget helt specielt. Om det var en leg med ord, lær eller sjove påfund, da hun overraskende kom kørende med Rebecca og Johanna i en luksusudgave af en ladcykel til Rebeccas konfirmation. Jeg tror, at vi alle har følt, at vi havde noget specielt med Vivian. Noget kun vi havde sammen. Og det evnede hun, fra hun var helt lille. Vivian og jeg, vi havde vores gode ture langs Vorgede Å, hvor vi fik talt om mangt og meget. Hun var min store selvtillidsboost, og følte jeg mig værdsat, elsket og forgudet, som var jeg hendes Jonathan, og var hun min lille tvebak. For hvad elskede jeg? Den lille pige med det lyse hår og koslæg på panden, der altid ville mig en søndag morgen, og hvis liv også bør alt for kort. Men hvor håber jeg, at jeg kan gense hende en dag på Nangialas blomstering, eller hvad det sted nu end kaldes. Men Vivian har aldrig og vil aldrig helt have forladt os. I tankerne kan vi mindes, i hjertet glædes over det, hun rørte og berigede os med. Selv en omsorg for krop og sjæl kan vi stadigvæk give hende. For hun efterlod ikke blot minder. Hun efterlod sin største kærlighed i skabningen af disse to fantastiske børn, Hector og Viola. For når vi drager omsorg for dem, er vi i virkeligheden Vivian højst. I hendes arm og i dem er hendes minde levende gjort. Og vi lytter til Mit hjerte altid vanker. Tak, Elvin.
Vi har mødtes nogle gange omkring Vivians brede elevationsseng i stuen. Sengen, som gav plads til børnene, kunne være lige der, helt tæt på. Om det var for at snakke, synge, læse historier, eller bare ligge og hygge med sin iPad, eller af Vivian på ryggen. Og et par gange har vi også der omkring sengen sunget en sang, som jeg nok i andre sammenhæng ville have tænkt mig lidt for konkret og direkte i sine ord. Men der sammen med jer, der var med, og sammen med Vivian, satte den sang bare lige præcis ord på den virkelighed, som vi var midt i. Og det håb, som vi klamrede os til, eller måske ønskede at kunne klamre os til. I sangen lyder nogle af ordene sådan her. Du og jeg, vi ved, at det hver den dag, hvor vi skal skilles her. Du og jeg, vi føler savnet efter dem, som er gået foran os. Han gav os løftet om, at vi skal ses igen, og vi venter på den dag, hvor det skal ske. Der skal glæden bryde frem. Vi skal mødes, og vi synger nye sange hjemme hos vor far. Alt er, at vi skal møde Jesus. Vi får alle del i glæden hjemme hos vor far. Det kan godt være svært at finde glæden i noget, som måske venter os derude i fremtiden, når vi egentlig bare allerhelst vil beholde det, vi har lige nu. Der var engang et barn, der sagde, hvorfor bliver Gud ved med at skabe nye mennesker? Kunne han ikke bare lade os beholde dem, vi har? Det er en god tanke. Men lige i halen på den tanke kommer den næste, og det er, at jeg ved, at nogle af denne verdens allerbedste mennesker, hvis vi spørger Vivian, er to af de nyeste mennesker, som sidder heroppe foran, Hector og Viola. Og hvis Vivian blev spurgt, så ville hun fortsætte med at pege på Pjarnt og Johanna, Rebecca, sine søskende, deres familier, gode venner osv. osv. For Vivian så glæden i livet lige nu. Lige der, hvor hun var. Og hun så glæden i at dele livet med mennesker omkring sig. Hun satte pris på hvert et øjeblik af livet. Hun havde længe haft en fornemmelse af, at hun skulle leve sit liv på turbo. Hun havde den fornemmelse af, at hun ikke ville blive gammel. Så derfor holdt hun sig ikke tilbage med at leve, elske, holde af. Hun delte ødselt ud af sit nærvær og sin opmærksomhed. Hun fortalte mig, at hun i løbet af sine 31 år havde levet alle livsfaser igennem. Hun sagde faktisk, at hun også havde været gammel sammen med dig, Per Arndt. Jeg tænkte sådan lige, da hun havde følt sig gammel sammen med dig. Altså, tanke kunne man godt få. Men det var ikke det. Hun har været ung sammen med dig. Hun har været voksen sammen med dig. Og hun har været gammel sammen med dig. Og ikke nødvendigvis i den rækkefølge. Men pointen er, at hun har elsket hele sit liv sammen med dig, og hun har følt, at hele hendes liv og alle aldre har været rummet af din kærlighed og i din favn. Vivian satte pris på hvert et åndedrag, hun kunne tage, hvor hun kunne mærke, at lungerne fyldes af luft. Hun har mærket forskellen på at skulle hive efter vejret, og at livet befries i evnen til at kunne trække vejret, kunne grine, gå på trapper og lege med børnene. Hun sagde til mig en dag, at den aften, hun blev bedt for at pludselig opleve, hvordan lungerne frosede i luft, der tænkte hun, sådan må det være, når Gud blæser sin livsånde i mennesket. Der følte hun sig tryg i at hvile i Guds hånd. Og andre dage
mærkede hun usikkerheden på, hvad Gud dog ville med hende, og hvorfor hun dog skulle være syg. Og jeg tror godt, vi alle sammen forstår hende. Vivian holdt fast i håbet. Længe holdt hun fast i håbet om at blive rask. Og hele tiden holdt hun fast i håbet om at skulle mødes med sin mor og far i himlen. Og hendes store glæde og håb var, at hun også en dag skal møde alle jer, som hun holder af, til den skønneste fest i himlen. Og så spurgte hun sådan lidt retorisk, er der mon bobler i himlen? Den er måske lidt indforstået, men altså Vivians yndlingsdrik, når der skulle hygges, var sådan en lækker muserende vin. Er der mon bobler i himlen? Og jeg tænker, jo, det må der være. Og det er lyserøde bobler. Og hvis ikke det allerede er en standardvare i himlen, så føler jeg mig overbevist om, at det skal Vivian nok få indført. Det holdt hende i live, at hun havde mennesker omkring sig, som hun elskede. Det gav hende ro til at nærme sig døden, at hun havde det håb, at Gud vil åbne sin himmel for både hende og alle os andre. Det håb findes der ikke bevis for. Det læner sig op af troen. Og den er der heller ikke bevis for. Ikke engang kærligheden kan bevises. Hvad har vi så? Ja, vi har vel ikke anden mulighed end lige så stille at gå det i møde. For sådan er det at leve. Sådan er det at elske. Sådan er det at dø. Det kræver tro. Det kræver kærlighed. Det kræver håb. I en profeti i det gamle testamente siger Gud til Esajas, frygt ikke, for jeg er med dig. Fortvivl ikke, for jeg er din Gud. Jeg styrker dig og hjælper dig. Min sejrrige hånd holder dig fast. Hvis det er sandt, så handler det i sidste ende måske ikke så meget om din eller min evne til at tro, eller om vi er gode til at bevare håbet, og om vi formår at elske andre end os selv. Det handler i sidste ende allermest om den Gud, der holder os fast, også selvom vi ikke kan holde fast i hverken livet, hinanden eller os selv. Jesus sagde, kom til mig, alle I, som er trætte og tyngede af byrder, og jeg vil give jer hvile. Så hvil da, Vivian. Lad lungerne frose i luft. Lad glæden for dit hjerte til at slå i Guds himmel. Guds fred, vær med dig. Og Guds fred, vær med os alle. Amen. Lad os bede. Vor far i himlen, vi beder dig være nær hos Vivian, som nu er død for os. Pas godt på hende i dit rige, og omslut hende med dine kærlige hænder. Vi tror på, at vi er dig, og i kraft af Jesu død og opstandelse har fået del i det evige liv. Hjælp os, Gud, at holde fast i den tillid og det håb. Også nu i sorgen og at skulle give slip på hende, der for os var liv. Du ser vores sorg, vores hjemløse kærlighed, og vi beder dig, tag hånd om os, midt i fortvivlelse og smerte, og vær os nær med din ånd. Det beder vi om i Jesu navn. Amen. Vi er nu ved at runde af herinde i kirken og fortsætter om et øjeblik udenfor. Men inden så skal jeg på PR'ens vegne sige jer alle sammen en rigtig stor og hjertelig tak. Både jer, der sidder herinde, og jer, der følger med ude bag skærmen. Tak for blomster og hilsener på alle måder. Nu om et øjeblik vil Thomas Bach Madsen spille på studiet for os. Det er en improvisation over en af Vivians yndlingssange, og dem var der mange af. Men denne sang er Drømte mig en drøm i nat. Vi sidder lige og lytter et vers igennem. Og så vil vi følges ad ud til det, som bliver Vivians have herude på kirkegården.
dumme svære bud på Herre Jesu Kristi far, som med sin store barmhjertighed har genfødt os til det levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Sei Monen langsomt her, hvor den gyldne stjerne svæver, hvor himlen klar og blød, hvor skov er tavs og stille, og hvide tåber spille på engen rundt ved aftens tid, hvor rolig jorden hviler bag nattens slør og smiler så mild og sommervarm, vart som et stille kammer, hvor i dagens jammer forglemmes skal i støve sig. Betragter månens uge, den kun er halvet skue, og er dog hel og rund, så som nu vort hjerte braver, fordi de held dem skulle kunne. Gud fader i det høje, lær mig at skelne nøje, det sande fra dit skib. Og mens jeg er i livet, vid mig et barn at blive, skænk mig et fromt enfoldigt sind. Koldt nattens vinde sukke, mit øje vil sig lukke. Giv mig, o Gud, din fred. Se nu.